hvis man kan snakke om at få ekstra kræfter, så er det i hvert fald det giver for mig. Også, selvfølgelig også hele atmosfæren, det man glæder sig til. Nu snakker du om kampen mod Strømsgodset. Nummer 1 mod nummer 2, hjemmebane, fuld stadion, det er det bedste man kan ønske sig. Ja. Må lige se. Ja, det bliver denne her så. Denne her. Ja. Jeg kan godt lide, det må være Molde-spillerne, ikke? Ja, synes jeg er sjovt. Vi satser på, at vi kommer i toppen. Vi skal jo helst have guld, men nu må vi se, når turneringen er færdig, men vi spiller med om guldet, det er helt sikkert. Ja. Ja, jeg lover, at vi viser virkelig, at vi vil gøre alt for at vinde, og de skal få se 11 spillere, som arbejder stenhårdt og giver alt, hvad de har.